og velkommen tilbage til Gå din egen vej, og velkommen til det 5. afsnit her på podcasten. I dagens afsnit vil jeg gerne tale om, hvorfor alle kan starte sin egen virksomhed. Jeg vil tage fat i nogle af de her populære myter om, hvorfor man ikke kan starte sin egen virksomhed, og så vil jeg gøre mit bedste for at modbevise dig om, hvorfor det ikke er rigtigt. Fordi jeg tror 100% på, at alle kan starte sin egen virksomhed, og alle kan drive en virksomhed. Og her er hvorfor. Jeg vil starte afsnittet her ud med at tale en lille smule om, hvorfor jeg tror, at så mange føler det er svært eller urealistisk at starte en virksomhed. Og jeg tror, at der kan være rigtig mange grunde til det. Men en af grundene tror jeg virkelig er, at for rigtig mange, når de tænker på at drive en virksomhed eller være virksomhedsejere, så tænker man på de her top CEOs eller forretningsmænd. Og det kan bare virke så fjernt fra en selv, eller så langt væk fra en selv. Man hører ting som, at næsten alle virksomheder går konkurs inden for det første år. Man skal ofre alt, man har for sin virksomhed. Man skal have mega mange penge, før man kan starte en virksomhed. Og ja, bare at det er svært. Men alle de her ting, man hører, er ikke nødvendigvis rigtige. Det kan godt være, at nogle af de her ting er rigtige for nogle bestemte personer. Men det, som er så fedt ved at have sin egen virksomhed og drive sin egen virksomhed, det er, at man behøver ikke at følge en bestemt håndbog, og man behøver ikke at gøre det samme som de her CEOs. Jeg ved i hvert fald personligt, det ikke er sådan, at jeg har lyst til at drive min virksomhed. Og det, som er så fedt ved det her med at have sin egen virksomhed, er, at det er ens egen. Man kan gøre lige præcis, som man selv gerne vil, og der er intet, der er mere rigtigt og forkert end andet. Men ja, lad os bare tage fat i den allerførste myte, som er, at man skal vide alt om, hvordan man driver en virksomhed, før man kan starte. Jeg tror, at det her er noget, som holder rigtig mange tilbage. Jeg ved, at det var noget, der holdt mig rigtig meget tilbage. Da jeg for et par år siden nu skulle starte min første virksomhed, så havde jeg absolut ingen idé om, hvad det vil sige, eller hvad det krævede. Og jeg synes, at det var mega intimiderende, når man hørte de her ting som, at man skal have en erhvervskonto, man skal vide, hvordan man indberetter moms og skat, og man skal have et CVR-nummer, hvordan opretter man sin virksomhed overhovedet, og regnskab, alle de her ting. Jeg tænkte bare, at jeg synes bare, det var så intimiderende, og jeg tænkte, jeg ved ingenting om det, og hvordan skal jeg nogensinde lære de her ting? Og jeg havde endda gået på handelsgymnasiet, så jeg burde have haft en eller anden sådan grundlæggende forståelse for, hvad det vil sige og hvad det krævede. Men det havde jeg virkelig ikke. Tværtimod så følte jeg virkelig, at gymnasiet snakkede virkelig meget ind i det her med, at man skulle vide det hele på forhånd. Du skulle have den rigtige strategi, gå ud fra den rigtige model. Og det er bare ikke rigtigt. Det eneste, det gør, er faktisk bare at holde folk tilbage. Og jeg ved, at der er så mange virksomhedsejere derude, som ikke har startet deres virksomhed med nogen viden, og ikke er gået ud for en bestemt strategi eller bestemt model. Så det er så synd, at der bliver lagt så meget pres på en eller anden måde på, at man skal vide alle de her ting på forhånd. Fordi jeg kan love dig 100%, at du behøver ikke at vide det. Du lærer de her ting hen ad vejen. Og det er oprigtigt talt ikke så svært, som man tror, det er. Når man skal lære, hvordan man indberetter moms og skat, så kan man virkelig bare ringe til skat, og så kan de hjælpe en, de kan fortælle en om, hvad det vil sige, og hvordan man gør. Når du skal have oprettet din virksomhed og få dit CVR-nummer, går du bare ind på virk.dk, hvor der er en step-by-step guide til, hvordan du gør. Og hvis ikke du forstår det, kan du bare ringe til deres kundeservice, og der er masser af ansatte, der gerne vil hjælpe med det. Når du skal have lavet en erhvervskonto, kan du bare ringe til din bank, osv. osv. Der er så mange ansatte derude til at hjælpe en med alle de her ting. Og der er også bare mange mennesker online, som snakker omkring de her ting. Så hvis du føler lige nu, at det her det virkelig holder dig tilbage, så vil jeg bare sige, start med at lægge det helt til side. Du behøver ikke at vide det fra starten af. Hold fast i din idé, og brug al din tid, al din energi på bare at udvikle din idé. Og når du så på et tidspunkt føler dig klar til at skulle starte virksomheden, kan du begynde at undersøge mange af de her ting.
som hvordan man opretter sin virksomhed, indberetter moms og sådan noget. Og jeg lover dig med 100% sikkerhed, det er ikke så svært, og det er ikke så intimiderende, som man tror. Den eneste grund til, at man føler, at det kan være så svært, er fordi man ikke ved noget om det. Men hvis man kigger på sit liv, har der været rigtig mange situationer, hvor man har stået og ikke vidst noget, men så lært det alligevel. For eksempel, da man skulle starte med at lære at læse i folkeskolen. Så man havde ingen idé om, hvad bogstaverne overhovedet hed, men lige pludselig så kunne man læse næsten alle bøger, der findes, endda på forskellige sprog. Og det her er ikke anderledes fra det. Lige så snart du har lært det, så tænker du, var det bare det? Så det skal virkelig ikke være noget, der holder dig tilbage. Men hvis du til gengæld føler, at du mangler lidt mere viden omkring nogle af de her fundamentale ting om at drive en virksomhed, og du står helt på bare bund og ikke ved noget om, hvad det overhovedet vil sige, så er der så meget viden derude. Der er så mange mega gode podcasts, der er så mange gode bøger, og jeg har faktisk taget nogle bøger med her i det her afsnit. Nu kan man selvfølgelig ikke se dem, hvis man lytter til det på podcasten, men man kan se det på YouTube, og ellers så vil jeg selvfølgelig fortælle. Da jeg startede ud, så havde jeg som sagt ikke nogen fundamental viden. Altså jeg havde faktisk ikke nogen viden overhovedet. Men jeg startede med at læse nogle forskellige bøger, og en af de allerførste non-fiction-bøger, jeg læste omkring virksomhed og det her univers, det var bogen her, Rich Dad, Poor Dad, som faktisk stadig er en af mine yndlingsbøger. Jeg tror, at den her bog er rigtig god, hvis at man ikke har nogen viden overhovedet. Den handler om nogle af de sådan fundamentale ting om at starte en virksomhed, og så handler den rigtig meget om alt det her med penge, som jeg ikke vidste noget om, så jeg synes bare, at det var så spændende, og man lærer virkelig meget fra den her bog. Så den kan jeg klart anbefale. En anden bog, som jeg er ved at læse nu, som jeg næsten er færdig med, som er sindssygt god også, er den her bog, som hedder What's Your Dream? Det er ham der, jeg ved ikke, der er sikkert nogen, der har set ham på Instagram, hvor han går rundt og spørger folk, What's Your Dream? Ude på gaden. Han har skrevet den her bog, og jeg vil helt klart sige, at den her bog er nok den allerbedste bog at starte med, hvis du er helt nybegynder. Han dækker alle de mest fundamentale ting om at drive en virksomhed. Han har selv drevet, jeg tror, sådan 3 kæmpestore virksomheder. Han hjælper også en til at finde en strøm, hvis ikke allerede man kender den. Og så er han bare mega nede på jorden. Han snakker selv om sådan noget her med, at man ikke behøver at have en bestemt strategi eller forretningsmodel. Og han gør det meget basalt. På samme tid med, at man alligevel får en eller anden forståelse for sådan konceptet, kan man sige. Så den kan jeg helt klart anbefale. Hvis man er lidt mere til podcast måske, så har jeg selv elsket The Diary of a CEO. Han har interviewet rigtig mange sådan virksomhedsejere, som fortæller nogle mega spændende ting. Og han har faktisk også lavet en bog, den her bog, The Diary of a CEO, som også er mega god. Den handler også om alle de her ting med at starte egen virksomhed, men også mange sådan personlige ting. Så man kan hans bog er lavet både til at drive en virksomhed, men også sådan mere personlig udviklings sådan twist på det. En anden podcast, som jeg elsker, er Emma Greeds Aspire, som jeg synes også er mega god. Og jeg elsker bare Emma Greed. Jeg synes, hun er mega sej. Så hvis du ikke ved noget, så kan du bare starte i det små. Følg nogle podcasts, læs nogle af de her bøger. Og så vil jeg også bare lige sige, at hvis ikke det er noget, der interesserer dig, og hvis du ikke tænker, at det er der, du gider at bruge din tid og energi på at læse de her bøger og se de her podcasts, så er det fuldstændig ligegyldigt. For du kan sagtens starte din virksomhed uden nogen som helst baggrundsviden. Bare kast dig ud i det, og jeg lover dig, at de ting, der er vigtige, du skal vide, dem finder du ud af hen ad vejen. Men ja, det leder også videre til myte 2, som er, man skal have mange penge, før man kan starte sin egen virksomhed. Det her er en af de største myter inden for at drive virksomhed, tror jeg. Og igen, det er så synd, fordi det er ikke rigtigt. Der er selvfølgelig nogle virksomheder derude, som kræver, at man har en stor startkapital. Men der er også rigtig mange virksomhedstyper, som
kan være enten helt gratis, eller virkelig billige at starte. Og hvis du for eksempel har en drøm om en bestemt virksomhed, men du føler, at man skal have en stor startkapital til den branche, det kan eventuelt være at starte sin egen restaurant, så kan der være forskellige steps til, hvordan du kan nå dertil, uden at have den store startkapital, du tror, du skal bruge til at starte med. Hvis vi tager fat i eksemplet med restauranten, så kan det være, at du starter med bare at lave noget mad i dit eget køkken, og måske poster det på sociale medier. Og med tiden kan du begynde at levere mad ud af huset, eller lave mad til selskaber. Du kan starte med en lille takeaway kiosk, og så når du har fået nogle penge, kan du lave din restaurant der. Man behøves ikke at gå fra 0 til 100. Du kan gå fra 0 til 10 til 20 til 30, og så lige pludselig så er du ved 100. Jeg vil faktisk anbefale, at man ikke går all in. Hvis du har penge til det, og du virkelig tror på din idé, så skal man bare gøre det. 100%. Altså det synes jeg bare, man skal. Men der er også et eller andet fedt ved, at man sådan bygger det langsomt op organisk ved at tage de penge, man tjener, og investere dem tilbage i virksomheden. Og så langsomt bygge det op. Det kan både give en mega stor tryghed. Man føler ikke, der er så meget på spil. Men jeg føler også bare, at det er en mega fed måde at vokse sin virksomhed på. Så hvis du gerne vil være inden for en branche, hvor du føler, at du skal lægge en stor startkapital, så prøv at se, om der ikke er andre måder, at du kan vokse den på og tjene penge på, som du så kan investere tilbage i virksomheden. Og så er der altså også bare så mange virksomheder, som du ikke behøves 1 krone til for at starte. Især i den her tid med sociale medier, hvor der er så mange muligheder online. Så hvis det er noget, der holder dig tilbage, så prøv at tænke på en måde, hvorpå at du kan gøre det, du gerne vil, med de penge, du har, eller de penge, du er villig til at investere i det. Det er bare med at være kreativ og prøve at finde lidt en anden vinkel på det, hvis nu at man føler, at man skal have et bestemt beløb. Så ja, hvis du ikke har mange penge, så kan du stadig starte en virksomhed. Det behøves ikke at have noget at sige, om din virksomhed bliver succesfuld eller ej. Overhovedet ikke. Men ja, det leder også videre til myte 3, som er, at man føler, at man skal bringe rigtig mange ofre for at kunne starte sin egen virksomhed. Det her er virkelig også noget, man hører meget. At når du starter din egen virksomhed, så skal du arbejde 100 timer om ugen, og du har aldrig fri, du har ikke tid til at være sammen med dine venner, din familie. Du kan ikke have en normal søvnrytme eller døgnrytme i det hele taget. Og for nogen er det her 100% rigtigt. Der er nogen, der starter deres egen virksomhed, og så går de bare all in, og de gør det til hele deres liv. Men der er også rigtig mange, som ikke gør det. Og det behøves man på ingen som helst måder at gøre. Som jeg nævnte i starten, så er det fedeste ved at drive sin egen virksomhed, at man kan gøre det på lige præcis den måde, man selv gerne vil. Så hvis man vil drive en virksomhed, men man er ikke interesseret i at have mindre tid med sine venner og familie, kan du sagtens strukturere din virksomhed på sådan en måde, at du har tid til at være sammen med dem. Og du kan endda strukturere det på sådan en måde, at du har endnu mere tid til at være sammen med dem, end du allerede har nu. Det er vigtigt, at man ved, at man kan drive en virksomhed og arbejde mindre, end man gør nu. Man kan drive en virksomhed og stadig beholde det job, man har nu. Man kan drive en virksomhed og på en eller anden måde leve næsten det hele samme liv, som man lever nu, hvis det er det, man gerne vil. Og når man hører de her personer, som arbejder de her 100 timer om ugen og offrer alt i deres liv for deres virksomhed, så i langt de fleste tilfælde er det ikke engang nødvendigt for den person. Personen har formentlig alle muligheder for enten at ansætte flere personer, eller uddelegere nogle af deres opgaver til nogle af deres ansatte. Men det med, at de arbejder 100 timer om ugen, er noget, de selv vælger. Og det kan der være mange grunde til. Jeg tror, at rigtig mange gør det, fordi de et eller andet sted er arbejdsnarkomaner, og at de ikke kan slippe deres job. Det kan også være, fordi at de har et kæmpe behov for kontrol, og ikke kan give opgaverne videre til andre. Og det kan også være, fordi de bare elsker deres job så meget,
og de bare vil bruge al deres tid på det. Det hænger lidt sammen med det, vi snakkede om i starten med, at man nemt kan komme til at føle, at man skal drive sin virksomhed som de her top CEOs, før at man tager det seriøst. Og at man skal lægge al sin tid og energi i sin virksomhed, før man tager det seriøst. Men du kan sagtens tage din virksomhed seriøst og give alt du har, uden at ofre nogle ting, der er vigtige for dig. Fordi det er vigtigt at huske, at din virksomhed behøves ikke at være hele dit liv, og det burde ikke være hele dit liv. Ting som relationer, ens døgnrytme og ens nuværende liv kan være lige så vigtige at holde fat i. Så hvis du føler, at du skal ofre alt, eller i hvert fald gå på kompromis med rigtig mange ting i dit liv, så det er ikke rigtigt. Det er virkelig, hvad man gør det til. Og som jeg har sagt mange gange, så er det fede jo ved at have sin egen virksomhed, at man kan gøre lige præcis, hvad man selv gerne vil. Og hvad der er rigtigt for en selv. Og man kan tage sin egen personlige vinkel på det at drive sin egen virksomhed. Så ja, du skal virkelig ikke føle, at det er enten dit liv eller din virksomhed. Og du skal vælge det ene eller det andet. Du kan have det fedeste liv og have din virksomhed. Jeg vil også bare lige sige her, at selvfølgelig skal man bringe nogle ofre, hvis man skal have en virksomhed. Men jeg vil 100% stå fat ved, at man skal ikke bringe flere ofre, end hvis man havde et normalt job. Tværtimod, så tror jeg, at der er mange flere ofre, man skal bringe, hvis man eventuelt har et 8-16 job. Så man i hvert fald låst i den tid af dagen, hvor du ikke kan være sammen med dine venner. Hvor du ikke har frihed til at bestemme, hvad du gerne vil, hvornår. Så ja, du skal bringe nogle ofre, men min personlige oplevelse er bare, at de ofre er ikke større end så mange andre jobs eller så mange andre ting i ens liv. Men ja, det leder os videre til den sidste myte, jeg har med her i det her afsnit. Og det er, at jeg er ikke en person, der kan drive min egen virksomhed. Jeg tror, at rigtig mange har en forestilling om, at man skal være en bestemt person, eller man sætter sådan folk, der driver sin egen virksomhed, op på en eller anden pedestal, som om, at det næsten er reserveret til en bestemt gruppe mennesker, og det er ikke noget, der er muligt for alle. Og det er virkelig ikke rigtigt. Det eneste, der kræver, at du er en person, der kan drive en egen virksomhed, er, at du har en virksomhed, og du tør starte en virksomhed. Og hvis du sidder og føler, at du ikke har, hvad der skal til, eller at du ikke ved, hvad det kræver, og alle de her ting, så kan du sagtens finde ud af det. Det du ved nu, og den person du er nu, behøves ikke at være den samme person du er om 6 måneder, eller om 3 måneder. Så her vil jeg bare sige, at hvis der er noget bestemt, du føler, gør, at du ikke kan se dig selv som at være en person, der kan have sin egen virksomhed, så gå ned og specifikt arbejde med det. Hvis du føler, at du ikke ved nok, så er der, som vi snakkede om tidligere, så mange muligheder for at få den viden, enten helt gratis eller virkelig billigt. Hvis du føler, at du ikke er selvsikker nok, så arbejd med din selvsikkerhed og bare prøv at kaste dig ud i det alligevel. Hvis du ikke føler, at du har alle de rigtige idéer, eller du ikke har en bestemt unik idé, så enten kan du give dig selv lidt mere tid og ro til at prøve at finde en god idé. Eller så vil jeg også bare sige, at du behøves ikke at have en bestemt unik idé. Det kan være, at det du gerne vil lave, er der nogen andre, der allerede gør. Og hvad så? Der er 20.000 restauranter, eller millioner af restauranter i verdenen. Tænk hvis den første person, der har startet en restaurant, han bare havde sådan eneret til det. Du kan finde noget, som allerede eksisterer derude, og gøre det til dit eget. Du behøver ikke at have en eller anden unik idé. Hvis du har det, fedt. Hvis ikke du har det, så find noget, der allerede eksisterer, og gør det unikt. Det kræver virkelig ikke noget særligt, eller noget bestemt. Men det kan det føles som om, fordi særligt hvis man ikke kender nogen, som har startet en virksomhed, det kan føles så uopnåeligt. Og man kan tit komme til at sammenligne sig med de her kæmpe store virksomheder, og man tænker, jeg kommer aldrig nogensinde til at kunne være det, de er. Men den gode nyhed er, at du skal bare være dig selv. Du behøver ikke at være andet end dig selv. Og du behøver ikke at vide alle de her ting på forhånd. Som jeg nævnte før, så er den eneste måde, at man bliver en person, der kan drive en virksomhed, ved at drive en virksomhed. Der kommer et tidspunkt, hvor du bare bliver nødt til at gøre det.
Og du bliver nødt til at gøre det, selvom du ikke føler dig klar, selvom du ikke ved det hele, selvom du måske ikke har alle de penge, du føler, der skal til. Kast dig ud i det, giv det et forsøg, og så lover jeg dig med 100% sikkerhed, at du finder ud af, at du er en person, der godt kan drive en virksomhed. Fordi det kan alle. Det er oprigtigt talt ikke noget, der er reserveret til en bestemt gruppe mennesker. Det er noget, der er muligt for alle. Så hvis du har bare den mindste drøm, eller den mindste interesse for det, så giv det et forsøg. Måske start med at undersøge lidt mere om det. Læs nogle af de her bøger, eller hør nogle af de her podcasts. Og så ellers bare hold fat i din idé. Udvikle den. Gør den til lige præcis det, du drømmer om. Og så efter det, når du er klar til at starte virksomheden, kan du begynde at tænke på alle de her kedelige, praktiske, konkrete virksomhedsting. Men ja, det var egentlig det, jeg havde for dagens afsnit. Som altid vil jeg lige lave en kort opsummering, og så har jeg selvfølgelig nogle journal prompts med her til sidst. Den første myte, vi snakkede om, var, at man skal vide alt, hvad der er om forretning og virksomhed, før man kan starte en. Nummer 2 var, at man skal have masser af penge, før man kan starte. Nummer 3 var, at man skal bringe en masse ofre for at drive en virksomhed. Og nummer 4 var, at man skal være en bestemt person, før at man kan drive en virksomhed. Og alle de her 4 er som sagt ikke rigtige. Så hvis det er noget, der har holdt tilbage, eller stadig holder dig tilbage, så håber jeg virkelig, at den her video, eller det her afsnit, har kunne hjælpe dig til at få i hvert fald lidt et andet perspektiv på det, og måske få lidt mere mod til at turde kaste dig ud i det alligevel. Men ja, nu vil jeg finde nogle journal prompts her til sidst. Det første journal prompt er, hvis penge ikke var en faktor, hvad vil jeg så lave? Og hvordan kan jeg starte, selvom jeg ikke har alle de her penge endnu? Nummer 2. Hvad er det, som gør, at jeg ikke føler mig som en person, der kan starte en virksomhed? Og hvordan kan jeg overkomme de her ting? Ja, og her til sidst vil jeg bare endnu en gang sige, at alle kan starte sin egen virksomhed. Det er ikke noget, der er reserveret til bestemte personer. Og hvis du sidder og føler, at det stadig er lidt uoverskueligt og lidt urealistisk, så prøv at finde nogle personer, som er mere i øjenhøjde og mere på sådan dit niveau, der hvor du er lige nu. Og så glem de her forretningsmænd og top CEOs til at starte med. Læg dit fokus der, hvor du er, og bare start i det små. Tag nogle små skridt, og ja, måske lave de her journal prompts, og prøv at udfordre de her ting. Og så på et tidspunkt kommer der bare et punkt, hvor du bliver nødt til at bare kaste dig ud i det. Lige meget hvor klar du føler dig, lige meget hvor meget du føler, at du ikke er en person, der kan starte sin egen virksomhed. Og så bare gør det. Fordi så lover jeg dig, som sagt, at du finder ud af, at det ikke er så skræmmende, og det ikke er så svært, som man tit kan føle, det er. Men ja, det var egentlig alt, jeg havde for dagens afsnit. Jeg håber, at jeg har kunne modbevise dig om nogle af de her myter, og jeg måske har kunne give lidt et andet perspektiv på nogle af de her ting. Men ja, jeg håber i hvert fald, at du har fået noget ud af det. Og så kommer der jo som sagt et nyt afsnit ud hver mandag kl. 8, både på Spotify, Apple Podcast og YouTube. Og så kan man selvfølgelig følge med på Instagram, hvor vi også poster en masse forskellige ting. Ja, men det var egentlig alt, jeg havde, så vi ses i næste uge. Hej hej!